Hej folkens. Hvad fanden er det for en grim bue, det her? Så man tager sin bue frem. Sejt! Det er ret utroligt, hvordan de har den gravity potion der, de der forfugle væske. Vi fik lige en dobbelt hitter. Næsten en dobbelt hit igennem veje. Sagde jo, den bevægede sig. Jeg har så please in the butt. Det var et godt shot, det der, mand. Og blodet vælter bare ud af. Jeg ramte den overhovedet ikke. Hvad fanden sker der? Jeg ramte den overhovedet ikke. Fuck dig og din yield, mand. Ja! Hvordan? Yeah! What? Au for helvede! Hvad fanden laver en krab her? Jeg kan løfte en mand, men jeg kan sgu ikke løfte en krab. Hvad laver du? Ej. Hvad fanden? Hold kæft. Så er den klaske ihjel. Ej, jeg synes, hvad skete der lige for det der? Fuck, sådan en har fandme meget blod i sig. Også dig, mand. Så ud til at hvis være en fra nord. Fra Windhill. Ham han blev sgu også meget, men jeg synes virkelig, det der ser bag derude. Skyrim, Hitman, Absolution, hidingtechniques.dk. Ned ad vandfaldet. Hey, hvor er ikke færdig med dig? Stærk. Ned ad vandet. Ja. Åh nej. Nå. Ja. Au for.
kræver noget bedre. Så skulle der have sådan en her. Yeah! Chicken breast. Og slap af, hvor meget skal sådan en her bløde. Helt stiv. Jamen honning brew. Mattery. Ja, men var det lige troede han huggede midt over derhenne. Ej, spændende så i dag. Fuck, han er vild. Hvordan overlevede han ikke lige at få det? Okay, pil ind i hjertet, det gør det. Men man overlever altså bare at få sådan en igennem. Fuck, hvad bilen er. Hvordan overlevede han at få en igennem nakken? Du vil gerne lige beholde noget, altså. Så jeg er ikke. Så nej, jeg skulle heller ikke, du. Du kan få... Det kan du få på... Bare med på grund af så der hug. Se, der var jo blod. Nå, 3. Ups. Skal vi lige have en ordentlig bue på, sådan en Imperial bue. Det skal vi have favorite, og så skal vi have favorite. Den vil vi ikke have favorite. Så, okay, lad os se. Imperial Sword. Okay. Og den bliver 3. Fint. Hallo? God. Skal der, hvis jeg skyder? Nej, det ser sgu ikke. Fuck. Kylling. Daglig dosis. What? What? Nå, ja. Hey. Hvor fuck blev den af? Lol. Faktisk lavet et trick. Meget åndssvagt trick, men det virker. They say Helgen got hit by a dragon. One of those horrors comes here. We'll be ready. Brigands I can handle. This talk of dragons, world gone mad, I say. Hey, kom lige tilbage. Jeg sagde, kom lige tilbage. Thinking of settling in? There's a house for sale, Freeze home. You should talk to the steward up in the keep if you're interested. What are you doing that for? Tag den nu på hovedet. Careful if you cross the river to the east. Old Hajvar Iron Hand and his brigands are holed up in that Iron Hand. White River Watch. Jeg er så ligeglad med en Iron Hand. Han er parable. Fucking snart den er. Ej, du skal se mig ikke sidde på mig. Væk. Væk! Nå, med... Skal vi lige prøve at se, om jeg egentlig kan ramme? Ej, hvis der er med sådan der, så kan jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke.
Står han og kigger på det. Hey. Det er sgu da mig, der skudt den der. Ses. Kom, Kyle. What are you doing that for? Må man nu ikke tage sit bytte med, eller hvad? Hvad fuck? Hvad laver du det for? Hey. Guard might get nervous if a man approaches with his weapons on. Hvad mener du?